Sorry guys, jeg ramte med mit knæ, det går virkelig ondt. Au. Okay, så vi laver det der springer alligevel. Okay, jeg sprang over den. Okay, jeg tænker, vi sætter det her spring lidt op. Så er de blevet sat lidt op. Så lad os lave en bane mere. Okay, det sprang vi lige over. Vi har fået sat op i samme højde igen, så lad os lige prøve igen. Okay. Okay, Carlo gad lige. Okay, vi prøver en sidste gang. Eller ikke sidste gang. Okay. Okay. Det blæser virkelig meget. Okay. Carl blev ved med at slå på den. Lad os sætte den på. Man kan virkelig godt se, at det er blevet efterår. Så der, lad os prøve igen. Jeg er lidt... Fuck. Okay, ja. Så prøver jeg lige igen. Sidste gang. Eller ikke sidste. Okay. Okay, det er over. Så springer jeg lidt det der. Okay, der. Dygtig. Okay, der. Dygtig. Det er fordi, han har lidt ondt i benet, så det er derfor, han lige har været lidt skræmt derovre. Men han gjorde det. Okay, lad os prøve igen. Yes. Vi gør det igen. Okay, vi tager en bane mere. Okay, der. Dygtig. Okay, lad os gå ind og tage af. Okay. Så. Okay, så lad os lige få tabt. Det var bare lige en lille jumping lesson. Og bare lige guys, jeg får snart en ny hest. Det er en god en med hvide mærker, hvis man kalder det. Og det glæder jeg mig så meget til. Det gør jeg sådan, måske den 21. Ja, men så skal jeg også lige være klar, så jeg kommer nok. Ja, så det glæder jeg mig sygt meget til. Så tager jeg lige tøjlerne af. Okay. Så vi får tøjlerne af. Okay, ja. Vi skal lige have puttet hans hovedtøj, bridle på.
Så lad os lige groom ham. Så, ja, så det der. Okay, så lad lige give ham noget med. Der var lige noget smad. To kopper, som man plejer få hver dag. Så har du færdig med at spise. Så lad os lige lægge det her ind. Og så plejer jeg altid at være efter træning og lige give ham en gulerod. Så er vi vist bare færdige. Det var en lille windy ride. Hej hej.